Hej, og velkommen til Susannes. Og jeg kan se Linda ser med, det var godt. Det var godt, halløj. Og Anita er med. Dejligt, dejligt. Nu skal vi se, hvor mange der har lyst til at lege med i dag. Lige lidt remedier her imens. Velkommen til alle sammen. Dejligt. Og advarer på forhånd, min stemme den krøller lidt igen i dag. Retter lige lidt på jer. Og det var så den forkerte vej. Vi retter lidt den anden vej. Jamen det blev bedre her. Eller om jeg retter det to gange forkert. Ej, det går. Hej, så går. Og min skærm her. Og så er jeg tilbage igen. Den havde en eller anden lille rød fejl. Nu ser vi lige, hvad der sker hos jer. Om den fortsætter. Det gør den. God aften, god aften. Nå, vi ved jo aldrig, hvor meget Facebook driller i dag. Men det, jeg tænker, vi skulle, det er, jeg tænker, vi skal lave en afart af nogle kort, der blev lavet på Lisbeths Krabtræf. Og jeg har ikke været på kurserne denne her gang på Lisbeths Krabtræf, så det her, det er ren Sus tænker, at det er sådan, hun vil gøre det. Og så kan man jo lege med eller lade være. Så det, vi egentlig skal... tænker jeg, det er, at vi skal arbejde lidt med noget kvadratisk denne her gang. Måske også noget almindelig normal størrelse karton her, noget ret ankel. Det tænker jeg også, at vi skal. Det er faktisk ikke særlig kompliceret, det vi skal. Jeg bliver lige nødt til at have en til, fordi rusten den kommer her. Vi skal lave nogle kort, og jeg har selvfølgelig nogle kortbaser, men jeg har skåret noget hvidt rammeværk her. Og så skal vi prøve lidt forskellige ting. Om det er den her måde, man gjorde det på Lisbeths Krabtræf, det skal jeg ikke sige. Men det er i hvert fald nogenlunde de resultater, der kom ud af det, som jeg også skal prøve at efterligne. Og så må vi så se, om jeg kan det. Nu rykker jeg lige. Og så er den her plade op, som er den her metalplade, som jeg kan grise på og alt muligt andet. Jeg har ikke fået tørt den ordentligt ren sidst her. Så kan jeg bruge et stykke sticky grid til at holde min base fast, og det tænker jeg egentlig gerne, jeg vil her. Og man får det jo bare til at passe til ens basiskort. Denne her passer til... Det her basiskort skal du se. Ja, det tænker du godt, jeg kan. Det tænker jeg også. Jeg har skåret sådan her cirka en kvart tomme hele vejen rundt. Det var da helt vildt, som jeg pludselig bliver hæs. Nå, vi sætter basen her. Og det jeg egentlig gerne vil. Man kan gøre det på flere forskellige måder, tænker jeg. Og jeg tænker, at jeg gerne vil starte, hvor jeg simpelthen gør det hernede. Og der er det lige lidt vigtigt, at jeg finder ud af noget. Så jeg tager lige et stykke græskarton. For jeg skal bruge en tus. Og tus, det er jo mange forskellige ting her. Og jeg starter med at bruge en tus, der er sort, så kommer vi til at bruge noget andet bagefter. Her der har jeg en tus
som hedder permanent. Her har jeg en tus, som ikke hedder permanent. Og her har jeg en tus, jeg egentlig ikke ved, hvordan den reagerer. Så det er tre forskellige tusser. Så tager jeg lige en vandpensel. Sørg for, at den er våd. Og så ser vi lige, hvad der sker, når jeg nu putter vand på de her streger. Vi lader vandet lige arbejde et øjeblik, så vi kan se, hvad vi får ud af det. En ting ved jeg, at vi får ud af det. I hvert fald den ene. Nu tager vi det lidt herop. Se, den der ikke hed permanent, den er begyndt at flyde lidt ud. Og det er faktisk den her. Den er ikke permanent, så den kan jeg ikke bruge, så den ligger jeg væk. De to andre her har det egentlig fint nok, så dem kan jeg godt bruge. Så kan man tage en eller anden form for ramme. Og nu starter vi med at gøre det, som det skete på Lisbeths grabtræf. Så tager man en cirkel. Og man skal lige blive enig med sig selv om, hvilken cirkel man gerne vil bruge. Jeg tror gerne, jeg vil bruge den store. Vil jeg ikke det? Jo. Så tager jeg en cirkel. Og lægger den et eller andet sted midt på kortet. Så tager jeg en tus. Nu tager jeg den her jelly roll. Og så skal man være god til at holde fast, fordi man tager simpelthen et punkt her, og så kører man hele vejen rundt her indeni, og den skal helst ikke smutte, og man skal helst ikke tegne i vejen for sine egne fingre. Man må gerne slippe, men det bedste er, hvis man kan lave den i én køre. Det kunne jeg så ikke. Når man så har gjort det, så bliver man i det her punkt, og så drejer man den en lille smule, og så kører man igen. Og jeg kan ikke komme forbi mine fingre her. Tilbage til sit udgangspunkt, så drejer vi den lige en tur den anden vej. Og det behøver ikke være lige meget, man drejer den. Det er helt op til jer. Så drejer vi lige her. Og kører en tur her. Sådan. Og det kan man gøre lige så mange gange, man vil. Nu fjerner jeg den så. Så nu har vi så noget cirkelværk her. Og det kan man jo lave skævt og lige, og hvordan man synes. Nu gør jeg det lidt tydeligt i denne her. Det, som man så gjorde på Lisbeths grabtræf, det var så, at man tog en større cirkel. Så det gør vi også lige. Den større cirkel, den holder vi så nogenlunde i samme punkt. Og den er så ikke helt så stor, som jeg gerne vil have den. Så jeg tager lige en endnu større. Og ellers så snyder vi bare. Så nu sætter vi den her i urt. Så kan jeg, jeg kan også gøre det udefra måske. Jeg tror, vi gør det udvendigt på den her, så bliver det lidt mere. Og man bestemmer jo helt præcis, hvor man selv vil have den. Så sætter vi den her i, og så laver vi en streg, der ikke går helt ned. Den går kun ud til siden. Sådan her. Så det ser aller sådan her ud. Og man kan jo gøre det præcis, som man vil. Så skal vi lave nogle syninger. Og det tænker jeg godt, I ved, at det er sådan noget her. Så jeg laver lige en syning herop. Og så kan jeg lave en syning herover. Jeg kan også lave en her. Lige præcis, hvor jeg vil. Så har jeg de her, der svipper ud. Hvis jeg nu gerne ville gøre noget med dem, så kunne jeg tegne sådan nogle prikker her. Det gør vi lige. Vi kan altid putte nogle halvperler på bagefter. Eller noget andet. Nu laver jeg lige... Vi skal have tre prikker her. Nu tegner vi dem bare. Det behøver man ikke. Så kan man lege videre med det her på alle mulige måder. Der kan man så tage nogle stempler. Og nu går jeg lige over min kasse her. Fordi
det, man gjorde på Lisbeths krabtræf, det var, at man brugte et eller andet, og der kan man jo bruge, hvad man har. Man tager et eller andet stempel med noget tekst på. Hvis det er tekst, man ikke kan læse, så tænker jeg, at det er noget af det bedste. Nu kigger jeg lige her. Jeg har også en her fra en tidligere sådan gratis gave i Lisbeths krabtræf, der er her. Den er ikke så stor, så den kunne også være fin. Der er så også, hvis man var på Lisbeths krabtræf, så er der det her sæt, hvor der er sådan nogle små malerklatter. Vi ser, om vi kan finde dem. De er her. Dem brugte de også, har jeg set, på deres demobillede, og det er det, jeg ligesom lige nu leger ud fra. Vi kommer til at gøre noget andet senere. Nu skal jeg så bruge noget stempelfarve, som ikke bliver ødelagt af, at putte vand på, fordi jeg kommer til at skal have noget vand på det her på et tidspunkt. Verser fra en klære eller archival kan jeg sagtens bruge. Så jeg finder lige, skal lige finde det stempel her med noget tekst på. Sådan her. Så putter jeg på en stempelklods. Hvis jeg ikke har noget tekst, der skal være i en bestemt retning, så er det det bedste at bruge. Hvis det er noget tekst, der kan læse, så skal jeg måske passe lidt på. Nu har jeg sådan en klods her, hvor der er nogle striber på i forvejen. Og den kan jeg faktisk bruge til at vise lidt retningen på den her tekst. Jeg ved ikke, hvad der er op, og jeg ved ikke, hvad der er ned, men det er også helt lige meget, for jeg tror ikke, man kan læse, hvad der står. Så skal jeg på en eller anden måde have stemplet sådan, som jeg nu synes, jeg vil have det her. Og jeg vil ikke have det helt ned i kanten, så derfor så tager jeg lige et stykke post-it, eller hvad man nu har. Men jeg tager lige sådan et stykke post-it her, og ligger lige her, fordi jeg vil ikke have det til at gå ud over kanten. Så tager vi noget sværte på. Her kunne jeg godt gøre det i et stempelværktøj, men jeg tænker, at jeg bare vil gøre det i frihånd, fordi det gør ikke noget, hvis det ikke bliver perfekt. Så lægger jeg mit stempel, der hvor jeg nu vil have det. Nu tager vi det over i den her side. Sådan her. Og lægger lige stemplet på. Så nu får jeg noget tekst, og der er også sådan nogle klatter. Så tager vi lige en vådserviet og rengør lige mit stempel, fordi nu bruger jeg jo en permanent ink. Og hvis jeg har for lang tid om at tørre det af, så vil jeg have et sort stempel. Og det gør ikke mig så meget. Man må godt se, at min stempel er brugt. Men det behøver ikke at være helt sort, tænker jeg. Så derfor så tørrer vi det lige af. Og man kan jo selv bestemme, hvor meget man vil rengøre det. Det, jeg tænker, er fint for mig. Så kunne jeg gøre lidt det samme med de her, det er sådan nogle blækklatter. Dem tager vi lige et par stykker af. Og jeg sætter bare to på en gang. Og vi laver dem lige sorte i den her omgang. Så dem sætter jeg lige på her. Se, nu fik jeg en masse udenom, så nu er jeg lidt spændt på, om den egentlig griser kant. Det gjorde den ikke. Så derfor lavede jeg lige et ekstra tryk. Og så sætter jeg egentlig bare de her klatter, sådan hvor jeg nu lige synes. Og de behøver heller ikke at være lige kraftige. Og nu havde jeg begge to på en gang. Og det tænker jeg egentlig er fint. Og man bestemmer jo også selv, hvor meget man vil have af dem. Jeg tror egentlig gerne, jeg vil have et par heroppe. Vender dem lige den anden vej, så det ikke bliver helt ens. Sådan. Så nu har jeg lavet lidt klatværk. De her, de har ikke så meget farve på, men det tænker jeg egentlig er fint nok for mig. Vi rengør også lige dem, og rykker lige lidt af det her. Jeg kan jo bruge hvilken som helst tekststempel, jeg nu lige har ved hånden. Så tager jeg denne her af. Denne her hører til her. Flytter lige lidt, så vi ikke drukner, som vi plejer. Så kunne jeg faktisk godt tænke mig, lidt ligesom at man gjorde på, skal jeg lige finde det her, som man gjorde på Lisbeth, det er, at så sætter man et eller andet motiv herover. Og nu tager vi sådan et af de lidt nemme motiver, tænker jeg. Så hvad skal vi tage? Jeg har sådan en tulipan her. Man kan også tage sådan nogle lidt sjove farver, grene. Man kan tage
sådan noget her, eller sådan noget her, eller den der for eksempel. Men nu har jeg ikke lavet noget med tulipanen, så jeg tænker, at jeg tager tulipanen. Og det jeg egentlig bare gør, det er, at jeg over i den anden side, der stempler jeg med min tulipan. Og jeg behøver ikke at bruge hele min tulipan, men jeg sætter den på hele klodsen. Og så skal jeg lige have en idé om, hvor jeg gerne vil have den, og hvordan jeg gerne vil have den, stilken går der. Så jeg vil have den cirka her. Måske vil jeg have noget af bladet, eller også så vil jeg ikke, men jeg tror egentlig bare, at jeg tager min stilk her. Sådan. Nu fik jeg lidt sværte herover, så hvis jeg ikke vil have det på, så skal jeg tørre det af. Jeg kunne også sætte en post-it, så den var i vejen. Så tager jeg lige en idé om, hvor jeg har min stilk, og så sætter vi den her. Lige der. Og den bliver stemplet så godt, som det her nu er. Og af med den. Så nu er det egentlig basis af mit kort. Som det er lige nu. Og nu er det lidt kedeligt. Vi vil gerne have, at der sker lidt mere på det, så det kommer der til. Nu kan jeg lige pakke det her væk. For jeg tænker, at jeg skal bruge et andet motiv næste gang. Jeg behøver ikke at lave det samme på dem alle sammen. Men ellers så kan man lave det i forskellige farvenuancer. Og hej og velkommen til alle sammen. Det her, der har jeg brugt Verso Fine Clair, og Verso Fine Clair er en lille smule længere tid om at tørre op. Så jeg tager lige og varmer en lille bitte smule her. Ikke synderlig meget. Jeg ved godt, jeg siger, at man normalt skal varme igennem, men nu varmer vi lige her på overfladen. Og så laver jeg en kontroltjek her lige om lidt. Og det skal jeg nok lige vise jer, hvad det er for en kontroltjek, jeg laver. Det kan man altid lave. En lille hurtig tørring. Så tager man et stykke køkkenrulle. Og så lægger vi det på her. Og så tørrer vi lige en gang med hænderne. Og så kigger vi lige. Er der noget farve på? Nikke, nikke, nej. Så er vi klar til det næste, vi skal. Og jeg vil gerne lege lidt med det her. Finde ud af, hvilke farver jeg gerne vil have. Jeg har taget sådan lidt forskelligt frem, for at det ikke bare lige skulle være sådan lige til. Jeg tænker, at min tulipan, den skal over noget lyserød, og den her gang, så bruger jeg Oxide. Og jeg skulle også lige sige, hvis man ikke har de her stempler, så kan det være, at man har gummiapans stencil nummer 7. Den laver faktisk sådan nogle klatter også, og man kan jo bare bruge de steder, hvor klatterne ikke bliver for store. Det kan være, at vi gør det lidt senere, det finder vi lige ud af. Så tager jeg lige, ja, den ligger her. Så tager jeg lige sådan en glasplade, eller en plastiklomme, eller hvad det nu er, man har lige i nærheden. Og så lægger jeg lige noget farve herned. Og det her, det er Oxide Kitsch Flamingo. Så tager jeg min vandpensel. Og så tager jeg lige lidt vand herned. Og nu blander jeg simpelthen vand ind i min farve. Og jo mindre vand jeg blander i, jo mere pigment får jeg. Så hvis jeg gerne vil have, at den her skal være noget tyndere, så skal jeg have mere vand i. Så det gør vi lige. Og så går jeg herover, og så farvelægger jeg lige med den farve, jeg har her. Og den blev meget tynd. Og jeg lægger simpelthen bare på her. Man kan godt lave det her på akvarelpapir, men jeg laver det på gummiabankarton. Fordi så længe jeg ikke klasker det vildt, vildt meget til med vand, så kan gummiabankarton altså rigtig, rigtig godt bruges. Det her det er jo lidt kedeligt, lidt blegt, så derfor så går jeg nu over og tager lidt af mit vand og putter over i den næste her. Og så beslutter jeg, hvordan jeg gerne vil prøve at lægge lidt mere farve på nogle steder. Det bestemmer man jo helt selv, hvordan man gerne vil det. Så jeg leger simpelthen med farven, og jeg går ikke, jeg er ikke sådan meget nøjeregnende, hvor jeg ligger det. Jeg ligger det selvfølgelig inden for min
min farve her, eller hvad hedder det, mit stempel. Men putter jeg ellers bare på. Og jeg nu synes, jeg vil have det. Og jeg har ikke nogen kunstmaler, hvad sådan noget her angår. Så min stilk kunne også godt få noget farve, men det tænker jeg faktisk ikke, den skal. Det jeg så egentlig gerne ville nu, det er, at jeg lige trykker vandet igennem i min vandpensel, så den bliver ren. Så går jeg over og tager en salvage patina og putter herned. Sådan. Den kan godt få lidt mere. Og jeg tager igen noget vand. Bare herinde i midten til at starte med. Og så henter jeg lige noget farve her. Og det jeg egentlig gerne vil, det er faktisk herinde i cirklen. Der vil jeg gerne lægge noget farve. Nu skal det her over helst være tørt, inden jeg kommer alt for tæt på. Og det var det vist ikke helt. Fordi så flyder mine farver altså hurtigt sammen. Men jeg lægger simpelthen bare noget salvage patina her, og jeg bestemmer jo selv, hvor voldsom min farve skal være. Hvis jeg synes, den bliver for lys, så går jeg jo bare over og aktiverer noget mere af det farve, jeg har ved siden af. Men først så giver vi den bare lige over det hele her. Og jeg tror også, at jeg giver den ind over stilken. Jo mere jeg får lagt min farve nogle steder, jo mørkere bliver nuancen. Så hvis man ikke vil have de sådan chancerer, så skal man være lidt mere sådan omhyggelig. Men jeg farvelægger bare lige så stille her. Nemt og hurtigt. Ind i cirklen. Sådan. Og så gør vi det samme som før. Nu går jeg lige over og tager lidt mørkere farve her. Og det tror jeg ligger lidt i kanten. Så længe jeg stadigvæk har fugt på mit underlag, så akvarel, det flytter jo af sig selv. Så derfor så vil farven faktisk søge ind, ind mod der, hvor der er vådt. Og det kan godt være, at der ikke er vådt, lige vådt alle steder, men så kan jeg bare tilføre noget vand. Så kan jeg flytte på det igen. Det er jo det gode ved akvarel her. Og vandet, det trykker jeg ud herude på siden, så jeg ikke kommer til at drukne det her. Jeg skal lige have glattet den der lidt ud. Tag lige lidt mere farve i. Og så ser vi, om vi kan fade den lidt ud her. Den var ikke så våd, som den så ud til oppe i det hjørne der. Jeg har lige noget lidt mørkere herover. Nu har jeg taget farven ud, så kan vi lige så godt bruge den. Sådan. Nu kunne jeg så egentlig godt tænke mig, at det ikke kun er inde i cirklen. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at det går en lille smule længere ud her. Og nu da jeg har klistret det her på, så kan jeg ikke rigtig flytte på det her. Men nu tager jeg lige og ser, om jeg kan flytte lidt af farven herudaf. Ikke så kraftig, som den er inde i, men bare en lille bitte smule herude i cirklerne. Behøver man ikke, men det fik jeg lige lyst til, at det skulle lidt herud. Bare en lille bitte smule her. Det er sådan en rigtig hygge ting at sidde sådan og farvelægge her. Og man behøver ikke at bruge oxide og distress ink. Man kan jo i princippet bruge, hvad man vil. Man kan også bruge akvarelfarver, hvis man skulle have det. Sådan. Så tager vi lige farven ud igen her. Nu er der jo en rigtig flot kulør på det her, tænker jeg. Så på Lisbeths Krabtræf, der er også en tillykketekst på. Og jeg sad lige og tænkte, hvad har jeg af tillykketekster? Og der var en med i posen,
som man kunne bruge, men jeg havde nogle andre, dem har jeg herovre, tror jeg, som jeg tænkte, dem kunne man også godt bruge. Nu er det jo vådt, så stempler jeg med noget, der er oxide eller ink, så vil det flyde ud. Stempler jeg igen med VersaFine eller Archival, så vil det blive der, hvor jeg stempler. Så jeg stempler selvfølgelig med Archival. Hvis jeg gerne vil have, at min tekst bliver perfekt, så skal jeg ikke gøre det i fri hånd. Det her stempel, det er et gummiapan, og det er altså sådan lidt i sig selv, sådan et, der ikke bliver fyldt helt ud i farven. Så det ved jeg godt, det ikke gør. Så mit stempel bliver ikke perfekt. Så skal jeg lige huske at vende det rigtige vej. Og min VersaFine her, den er simpelthen så fuld i farve. Så jeg glemmer, at jeg ikke skal trykke så hårdt på den. Jeg tager lige det her af, der i kanten, bare for en sikkerheds skyld. Sådan. Så skal jeg beslutte, hvor jeg gerne vil have mit tillykke. Jeg tror, det var her et eller andet sted, men jeg kunne faktisk godt tænke mig, at det her noget. Og det kan godt være, at det ikke bliver lige, og det ikke bliver perfekt. Men det betyder ikke noget for mig. Så står der tillykke dernede. Det ser da godt ud. Så rengør vi lige og lukker lige den her. Sådan. Så tager vi den lige op, så I lige kan nærstudere her. Så kunne man jo have, leget lidt med de forskellige ting, fordi nogle af de her stempler er lavet, klatterne for eksempel, eller mit tekststempel, eller mit tillykkestempel, det kunne jeg have stemplet og embosset. Så jeg fik noget tekstur på det. Jeg kan også lade blomsten tørre helt op, og så kan jeg bruge noget glossy accent og lægge på selve min blomst, så den bliver ligesom fremhævet. Jeg kan også tage sådan en gelpen her. Den her, der hedder 700, den laver en meget, skal jeg lige finde den, ligger her, meget lys streg. Den er faktisk herude. Der er to streger herude, og dem ved jeg ikke, om I kan se. Holder den lige stille. Og jeg skal lige den her ned. Så er der to streger her. Så den ligger lidt ligesom sådan en glimmer-effekt. Den kan man bruge. Eller så kan man bruge sådan noget, Spectrum Noir hedder det. Glitter noget. Men da det er vådt, så tænker jeg, at det kommer til at flytte på min ink. Så det skal man måske lige passe på med. Men nu prøver vi. Jeg er prøvekluden. Og det her, det er ligesom en vandpensel, så der skal man aktivere det her, og man skal faktisk også, der glimmer inde i den her. Så jeg ryster den lige. Og så åbner vi den. Sådan. Og så skal jeg egentlig have lidt af mit glimmer ud ved at trykke på den. Der er faktisk allerede noget på vej, kan jeg se. Og så kan jeg gå herned og male, og jeg ved ikke, om jeg kommer til at flytte på min farve. Finder vi ud af, men vi giver lige en glimmereffekt på den her tulipan. Det er simpelthen sådan en fantastisk pen. Det er utroligt, at jeg ikke har fundet sådan en før, fordi den er en god supplement til min stikkels. Og det ser ikke ud som om, at den tager imod min ink. Men til gengæld så stritter den lidt i hårene, kan jeg se. Og gør den det? Og så tager man lige en saks, og så klipper man lige de der hister jeg otter væk, man har fået lavet. Det kan man sagtens. Jeg trimmer den lige. Det er lige til frisøren. Så putter jeg den her igen. Det er, hvis man har ramt kanten, så bliver den lidt flosset. Nu har jeg egentlig lavet den her. Hvis jeg så ville gøre lidt ekstra, så var jeg sagde, at jeg jo kunne putte noget pynt på. Jeg har lige fået rykket lidt på mine ting her. Så jeg kunne jo
tage sådan nogle små, små halvperler her, jeg har. Lægger vi lige nogle herned. Måske lidt mange, men det går. Og så der, hvor jeg lavede prikker, der kunne jeg jo putte en limklat. Så det gør jeg lige. Jeg skal lige bruge ultralet lim her. Så jeg skal lige sikre mig, hvor meget der kommer ud. Så i mine prikker lægger jeg en lille limklat. Sådan. Hov, det var ikke der. Og så tager jeg simpelthen dem her og butter på. Så fremhæver jeg lidt den her cirkelting. Jeg skal lige have den på plads. Og der. Jeg skal lige sikre mig, at de her de vender rigtigt. Det er lidt svært at se hernede. Sort i sort. Sådan, og vi tager lige og vender. Og en mere. Den vil ikke vende. Sådan her. Og så skubber vi lige den der ind på plads. Jeg ved ikke, om det er det, man skal bruge den her ende til. Men det er sådan, at jeg er begyndt at bruge den. Det er faktisk til at flytte lidt på de her, som jeg gerne vil have dem. Sådan. Så har vi fået lidt glitter i vores tulipan. Vi ser, om I kan fange det her. Jeg skal prøve at tage den lidt højere op, så er det nogle gange lidt nemmere at se. Holder den lige stille et øjeblik. Ja, ja, nu kan I se glitteret. Se lige det glitter der. Det er simpelthen den der stikkelsting, der gør det. Og så satte jeg halvperler ude på den her, vi har herude på siden. Og så skal man selvfølgelig have det på en base, og det bestemmer man jo helt, hvordan man gerne vil gøre. Men nu tager jeg bare en helt neutral base. Og så tager vi denne her og putter lim på. Den er ikke helt tør, men det gør ikke så meget. Jeg putter lige noget lim på her. Så får jeg den placeret her på kortet. Sådan. Så kan jeg jo vælge at gøre nogle ting, nu jeg sætter den her på. Jeg skal lige have den trykket ned, så den limer hele vejen rundt. Også lige her på midten. Tørt, så jeg kan godt trykke med min hånd. Så kan jeg jo fremhæve kanten ved igen at tage en sort tus og markere udenom. Eller jeg kunne tage denne her, der ligesom giver sådan en lidt glimmereffekt, og den tror jeg lige, vi prøver først. Så den kører jeg her hele vejen rundt. Nu har jeg jo rammekanten og kan køre på. Så på den måde, så burde det blive rigtig, rigtig fint. Så løfter vi den lige op. Og så kan I måske, hvis jeg holder stille, så kan det være, at vi kan fange glimmereffekten ude i siden. Det kan I godt op i toppen. Der har den en lille glimmereffekt. Hvis man nu ikke synes, det var godt nok, så tager man selvfølgelig. Har jeg skubbet til perlerne? Tak. Der var nok ikke nok lim på. Ikke på den der i hvert fald. Tak for det. Det er slet ikke set. Altså. Jeg putter lige en ny lille klat på. Og sætter den her på igen. Jeg tager lige og bruger en pincet i stedet for. Hvis jeg lige kan vende den rigtigt. Det var den der. Altså det er godt, der er nogen, der kvikker. Nu tager jeg lige en sort i stedet for. Og så kører vi lige en tur. Så kan I ligesom se effekten af, hvis jeg havde brugt en sort. Det er den samme sorte, som jeg lavede cirklen med. Og den bliver ikke lige så kraftig, fordi jeg nu har den der glimmereffekt herude i forvejen. Og se, nu kørte jeg lidt skævt her. Jeg kunne selvfølgelig også bare have streget det med en lineal. Men prøv at se her. Det der blev godt.
så tænker jeg, at vi prøver at lave en, der bliver lidt anderledes. Men vi tager igen en kvadratisk. Nu tænker jeg, at vi går op i en lidt større. Har jeg ikke det? Jo. Den her, den er faktisk nummeret større. Så lægger vi lige den på. Og så i stedet for at bruge en rund, god aften til Connie, og hvem der ellers er kommet ind. I stedet for at bruge de runde her, så lægger vi lige væk. Og man bruger jo bare hvilken som helst dej, eller kop, eller tallerken, eller hvad det nu er, man har ved hånden. Så tænker jeg, at vi skal prøve at lave med en firkant. Og der har jeg fundet en Simple and Basic firkant, som godt nok er sådan nogle rammer. Men jeg tænker, dem kan vi da godt bruge. Så jeg finder en ramme, jeg synes, der passer i midten. Og så synes jeg faktisk ikke, den skal ligge sådan helt lige. Så jeg starter med at vinkle den. Så tager jeg igen en tusch. Og nu tænker jeg faktisk, at nu har jeg sådan nogle glimmertusser her. Og det er faktisk samme udgave som den sorte. Så derfor ved jeg, at den er vandfast. Så nu bruger jeg sådan en her. Og vi gør det herinde. Så tegner vi lige. Vi hjælper den her. Hele vejen rundt. Jeg skal lige herover i hjørnet, uden at flytte på det hele. Jeg kunne også have sat den fast, imens jeg gjorde det. Så finder jeg igen mit midterpunkt her. Ud. Så drejer jeg på denne her på en eller anden måde. Bestemmer jo selv, hvordan. Og så tegner vi igen en firkant. Kører lige herop. Så finder jeg igen mit punkt. Og laver den lige en gang mere i en eller anden retning. Det bliver her. Og igen. Hov. Prøver den så. What? Nu ser vi kan redde den. I bestemmer jo igen selv, hvor mange gange vil I flytte på denne her. Nu gjorde jeg det 3 gange. Sådan. Så ser det sådan ud. Tænker godt, at I kan se det. Det kan I godt. Så kunne jeg jo vælge, hvis jeg ville, men det er jeg ikke sikker på, at lave lidt den samme effekt, som det andet kort her havde, hvor vi lavede den der større bue. Så kunne man jo tage en større her, og lave noget her. Vil vi det? Det prøver vi. Så jeg tager lige punktet her i midten. Og så laver jeg lige en ud og lidt ned. Så holder jeg lige på punktet, så tager vi lige over i den anden side. Og det behøver ikke at være lige præcis det samme. Men ud og lidt ned. Den der streg blev ikke lige så skarp, men jeg vil ikke prøve at reparere i den. For så tænker jeg, at det går galt. Så nu har jeg prøvet med en anden tus, i stedet for at bare lave det sort i sort. Vi har brugt nogle, firkanter. Så skal vi jo stemple lidt på det. Og vi behøver ikke at gøre det på samme måde som før. Men jeg vælger at tage den her tekst igen. Og så synes jeg, at vi skal have den her over i den anden side. Så det ikke bliver helt det samme. Så jeg sætter den her. Og lægger lige lidt tekst på. Sådan der. Og det kan godt være, at den der firkant, jeg har lavet, der tænker vi måske, at den falder lidt ind i det, jeg kommer til at lave nu. Og det er helt fint, hvis man synes det. Nu tænker jeg så lidt, at jeg faktisk lige skal over og finde. Jeg skal lige se, hvorfor en jeg tænker, jeg kunne bruge her. Jeg tror, jeg bruger en Rusty Hinge. Og jeg er stadigvæk i Oxide. Og så tænker jeg, at jeg tager den der stencil, jeg havde og lagde til siden. Den ligger her.
i stedet for at stemple min klatter med noget sort, så tager jeg nu den her stencil. Og så lægger jeg den nogle steder, hvor jeg gerne vil have nogle prikker. Det bliver her. Og så tager jeg det her oxide og et eller andet værktøj, som jeg lidt kan styre. Så nu gør vi lige sådan her. Hov, det var hullet. Sådan her. Så nu har vi lige lavet nogle prikker og et meget perfekt hul. Så det skal jeg lige have ødelagt lidt. Jeg skal lige se, hvad det kunne være for en. Det kunne være den der. På med den. Og så giver vi den lige en lidt mere. Den var lidt for perfekt, det hul heroppe. Sådan. Og jeg tænker også, at vi lige skal have et par stykker her. Så det giver vi også lige. Og der må også godt være lidt herover. Hvad skal vi bruge? Hvad skal vi bruge? Skal det være lidt det samme? Den der var egentlig meget god. Så jeg sætter lige denne her igen. Og så lægger vi også nogle klatter her. Sådan. Der kom lige lidt for meget her, men jeg tænker egentlig, det er fint. Så skulle vi også have en eller anden dekoration på. Og igen, man kan vælge lige præcis, hvilken dekoration man vil. Nu tænker jeg, at jeg godt kunne tænke mig at bruge nogle helt andre stempler, end det man normalt vil bruge. Så jeg kan godt tænke mig at bruge det her græs. Så den skal jeg lige have på en klods. Og det er jo ikke de der røde stempler, men det her kan jeg også sagtens bruge. Og jeg kan også sagtens bruge det med noget permanent farve. Det er der ingen problemer i. Så sætter vi den på. Den vil jeg igen også gerne styre sådan lidt med, hvor jeg har min farve henne. Så jeg tager lige en post-it her og lægger her. Sådan lidt op over min streg. Jeg tager lige en mere. Man kunne også bruge noget masking tape. Men nu bruger jeg bare den nemme løsning. Og jeg tænker også, at den måske er lidt billigere. Uden at vide det. Så tager jeg igen denne her stempel. Og putter noget farve på. Og skal lige se, hvor høj jeg vil have den. Det er nok her omkring. Og så stempler jeg her. Sådan. Så rengør vi lige denne her. Og så tager vi lige det her af. Sådan her. Det ser da meget godt ud. Så skal vi også lige have rengjort de her farver, for jeg tænker ikke, at det er dem, jeg kommer til at bruge på den her. Så vi tør lige den her plade af. Og vi tør den også lige af med et stykke køkkenrulle. Sådan. Så skal vi have lagt lidt baggrundsnuance på, og der tænker jeg måske, at vi skulle være lidt frække og gå over noget gult. Så jeg lægger lige en gul her. Vi kunne også blande den lidt med denne her. Det tror jeg lige at gøre. Så vi lægger lige en lille smule af Rusty Hinge på. Den gule, det er Fossilite Amber. Hvis der er nogen, der siger, hvad bruger du nu, sus? Så hælder jeg noget vand på her. Og tager den gule. Og blander den lidt med noget orange. Og tager lige lidt mere vand på. Og så lægger jeg simpelthen noget farve herned. Og jeg vurderer lige, om jeg synes farven er fin, eller den bliver for mørk. Jeg tager lige lidt mere vand herned. Og så kører vi nu lidt videre med den her. Igen. Jeg skal lige passe på de orange prikker, jeg har lavet, fordi ellers så kommer jeg til at flytte på dem. Og det vil jeg ikke endnu. Jeg kommer til at flytte lidt på dem alligevel. Men nu lægger vi lige noget farve.
Og nu vil den kvikke sige, jamen Sus, du gik jo helt ud i den her firkant. Det gjorde jeg nemlig, fordi jeg valgte at beslutte, at min farve i denne her firkant skulle have noget gult. Så lige noget mere, så vi lige kan lysne den lidt op her. Og den skal også på her. Og så skal man jo lige holde tungen lige i munden og finde ud af, hvad det er for en firkant, man er ved at farvelægge i her. Sådan der. Så kan jeg jo vælge at lave en lidt mørkere tone her. Og så kan jeg tage den næste her, som sidder hernede, og lægge lidt af det i. Så igen er det noget med lige holde tungen lige i munden og finde ud af, hvad er det for en firkant, jeg gerne vil give den næste farve. Og igen, det er ikke noget skønmaleri. Og jeg håber, det er den rigtige firkant, jeg rammer. Og nu tager jeg lige en masse vand på, fordi jeg fik lige farven til at løbe herned, så vi skal lige have den til at flyde lidt ud på den her underdel. Herover vil jeg ikke lægge farven på, fordi den ligger ligesom nede under, så derfor får den lov til at blive, hvor den er. Herover har jeg så lidt orange, så det tager vi lige, og så lægger vi en lille smule orange ned i den her. Over i den her. Og det er ikke sådan forfærdeligt meget, bare en lille smule. Og de sidste bruger vi her. Sådan. Nu har jeg leget lidt med den her. Rengør lige den her, så den ikke har noget farve i sig. Så vil jeg faktisk gøre noget andet. Og det er, at jeg simpelthen skal bruge noget vand. Så nu tager jeg lige den her One Sprayer. Og der er vand på den. Så nu gør jeg simpelthen sådan noget her. Så jeg simpelthen lige sprayer noget vand herned. Og lander det i noget, jeg har i forvejen, så vil det lave den her oxidering, altså flytte lidt på den farve, jeg har. Og det må det rigtig gerne. Jeg søber lige min gule farve op her, inden jeg får den kaste ud over det hele. Sådan. Det samme tænker jeg egentlig, at jeg vil gøre med den her. Så nu hernede på min plade, der sørger jeg lige for at trykke, så der løber noget glimmerfarve ned her. Og så tager jeg simpelthen den her, og så gør vi det samme. Det kan godt være at få det lidt ud over det hele her, men det gør ingenting. Sådan. Så tager vi lige glimmer tingene op her, så jeg ikke pludselig får det ud, hvor jeg ikke vil have det. Så tager vi lige en lille varmevend her, og så tørrer jeg lige det her, løfter det lige fra mit underlag, og giver det lige sådan en tørre effekt her. Sådan. Og så ryster vi lige for resten af pengene her. Sådan. Så vil jeg faktisk gerne have en tillykketekst på. Og jeg tænker egentlig, at vi tager en... Jeg tager den samme. Det er næsten det nemmeste. Det er godt, jeg har flere forskellige af de her klodser. Sådan. Så tager jeg igen min sorte farve.
tager min tillykke på og beslutter, hvor er min tillykke skal sidde i det her opsæt. Vi ser, om vi kan få den her ned. Jeg skal lige tænke mig om. Jeg tror gerne, jeg vil have den her. Så der skriver vi tillykke, og så håber vi ikke, at jeg vendte den på hovedet. Det gjorde jeg ikke. Nogle gange så glemmer man lidt at være opmærksom her. Så tørrer vi lige af her. Denne her vil jeg så gerne gøre lidt mere på. Fordi vi behøver jo ikke at gøre, som det var hos Lisbeth. Og kun hos Lisbeth. Nu vil jeg gå i min julekalender. Der var sådan en sommerfugl fra Gummiaben. Den vil jeg gerne bruge. Jeg skal lige finde den krop, der hører til. Den er her. Og så har jeg købt den nye lille sommerfugl. Den har vi her. Den skal vi også have et par stykker på af. Sådan. Den skal jeg så lige give noget farve. Og nu tager vi noget Rusty Hinge og putter på her. Og jeg tager min vandpensel. Og så farvelægger jeg de her lynende hurtigt. Ikke noget sådan vildt og voldsomt og gennemtænkt og alt muligt andet. Bare farve. Den har også sådan en baggrund. Men jeg kan godt lide, at man kan se hullerne. Så tager vi lige den her krop. Den får lige en lille smule mørkere farve. Så tager vi de her små og laver lidt sjov på dem. Så vi laver dem halvt den ene farve og halvt en mørkere nuance. Jeg skal ikke bruge 4. Jeg tænker bare, at jeg skal bruge 2 eller 3. Så tager vi lige en, hvor vi gør det omvendt. Hvor vi putter den mørke farve oppe. Måske tager vi lige lidt mere. Og så tager vi den lyse farve og putter ned. Eller i hvert fald lysere. Og denne her, den laver vi en half and half. Og en mørk krop i midten. Så kan vi lige bruge spidsen her til at lave lidt spil. Og det tænker jeg også, vi skal have på den her. Den skal ikke være sådan helt... Bare lige. Den får lige lidt farve her. Og I kan godt se, det er jo ikke sådan den store farvelade kunst, den her. Men det er egentlig bare at kaste farven lidt på, hvor man nu synes, man vil have den. Og lige sørge for, at man ikke har nogen hvide områder. Sådan. De her, de tørrer ret hurtigt. Men vi tager dem lige af pladen her. Det her sceneskift, det er en god ting til lige at få det til at tørre helt. Sådan der. Så kan jeg lige rengøre den her imens. Og til siden med den. Og en skyller. Til min hals her. Nu den her i hvert fald blevet tør, og der er glimmer i mine streger, og der er glimmer på baggrunden her. Jeg prøver at tage den lidt op, så når lyset rammer, så burde det være mere tydeligt at se, hvordan den glimmer lidt alle vegne. Og oxideringen har flyttet lidt på nogle af farverne, der er puttet på. Så det er en god ting. Vi skal lige se, om de her de er ikke ved at være tørre. Det synes jeg, de er. Så skal jeg egentlig bare have sat dem på, hvor jeg nu synes, de skal være. Så jeg putter en lille klat lim her. Hvis den ellers vil komme ud. Sådan. Og så sætter jeg simpelthen min sommerfugl et eller andet sted, jeg synes, den skal være. Og dens krop. Sætter vi også på.
Og de her små skal vi også lige have med. De får også bare lidt. Jeg bukker lige sådan vingerne op i forhold til perforeringen. Og så sætter vi dem. Og se, nu fik jeg jo lavet sådan en lidt sjov klat herover. Så derfor sætter jeg en direkte op i den. Og vi kan også have en siden her. Man skal lige passe på, at de ikke flyver samme vej alle sammen. Og så kan vi have den sidste sådan et eller andet sted her henad. Sådan der. Hvis jeg så synes, den igen skal have lidt powwow, så tager jeg igen den her. Og så kan vi lægge lidt glimmer på. Jeg skal lige sikre mig, at den løber. Så lægger man glimmer på der, hvor man nu synes, man vil have det. Man får lidt all over, tænker jeg. Og det samme kan jeg gøre på de her små. De kan også lige få lidt. Hvis den ikke glimmer så meget, så trykker man jo bare lige så stille på den her. Lidt mere der. Sådan. Så kan man stadigvæk, hvis man synes, der skal lidt mere. Og det kunne godt være, at jeg tænker, at jeg godt vil have den der lille syning. Så tager jeg bare med en sort her. Og lige laver en syning her og der. Hvor det nu kunne være smart, at I sad. Så på den, vi har her, der kunne jeg jo også. Og jeg behøvede jo ikke at lave det som noget, jeg sætter fast. Så nu laver jeg en oval. Og en prik. Og en prik. Det gør vi også over den anden side. Vi laver en prik. En oval. Og en prik. Ligesom man nu synes, man har lyst til. Se lige her. Altså, det er jo det, man kalder simple kort. Der er lige lidt fnuller, der lige skal løbe af her. Den sætter vi også lige på en base. Og der er jo selvfølgelig lavet en stor base, der passer til den. Sådan her. Og der synes jeg, vi skal vende kortet, så det kommer til at stå op i stedet for. Og sætter simpelthen bare denne her på hele vejen rundt. Hvis man synes, det kommer til at bule en lille smule, så skal I jo bare lægge det her kort i spænd, og så kan man altid løfte vingerne på sommerfuglene bagefter. Det er ikke sådan, at man skal ligesom have det sådan, at jamen, så bliver det ved med at være sådan en bulet sus. Jamen, så ligger det i pres, og når det er færdigt med at ligge i pres, så tager man simpelthen sommerfuglene her, og lige lægger et eller andet ind under, så man lige kan få rundet vingerne igen. Og nu tør jeg den helt af. Skulle jeg ikke. Lige ned og fange limen. Men prøv lige at se her. Det synes jeg der også er godt. Jeg skal lige løfte de vinger der igen. Det er simpelthen fordi jeg trykkede det fladt. Det var yderligere en udgave. Vi kunne så også prøve at tage et ganske almindeligt ret enkelt kort. Jeg skal lige se hvor jeg gjorde af den, og ellers så finder vi en ny. Den ligger her. Man kunne også tage denne her. Det behøver jo ikke at være kvadratisk. Det behøver ikke at være rundt. Nu har vi lavet rundt. Vi har lavet kvadratisk. Så nu kunne vi jo tage en oval. Ja, det bliver fine kort. Så nu tager jeg en oval. Jeg tror, jeg tager den der. Og jeg tror faktisk også, at jeg tager en mere. Jeg tror, jeg tager de her to. Og den her til slut.
Nu gør vi det lige igen i sort. Jeg sætter lige den her på her. Så tager jeg min sorte. Finder mit punkt. Og så tegner jeg simpelthen min oval. Og man tegner udvendigt eller indvendigt, bestemmer I jo selv. Nu den her deje, den har bølgekant, så derfor bliver jeg nødt til at gøre det indvendigt. Skubber den en lille smule og kører rundt igen. Sådan. Det var to gange, vi tager lige en tredje gang også. Jeg ved ikke helt, hvor jeg er henne. Der har jeg været. Der har jeg været. Så skal vi lidt herover. Så tager vi lige en tredje tur. Og jeg kunne egentlig godt have skubbet den lidt mere. Jeg er faktisk lidt fedtet. Sådan der. Så tager vi lige den her. Og jeg kan se, at hele min cirkel er lidt skæv. Men jeg finder mit punkt. Og så tager vi lige et par af dem her. Og laver den helt rundt på gulvet nu. Fordi nu er jeg i en anden størrelse. Og nu kører det uden om mine fingre. Så nu ødelagde jeg det lidt. Jeg fik lige lavet sådan en bule her. Men det vil jeg ikke rette på. Sket og sket. Så vi rykker den lige ind. Lidt tilbage her. Og så laver vi en cirkel mere. Og så prøver jeg at lade være med at gøre det en gang til. Sådan. Og så kan man jo stadigvæk tage en lidt større. Nu tror jeg, vi vender den her vej. Hvis man gerne vil have de her, ligesom sådan vinger, der sådan går ud og sidder og stritter derude i siden. Det kan godt være, at jeg ikke skulle have lavet den der inderkreds, men nu prøver vi. Vi kan altid se, hvad vi får ud af det. Så tænker jeg faktisk, at vi skulle bruge et nyt legetøj. Så nu skal jeg lige have pakket det her lidt sammen. Og mit nye legetøj, det har jeg herovre. Jeg skal lige have fjernet nogle af dem her. Sådan. Det har jeg nemlig her. Så kan I se her. Den har ligget og tørret. Den har fået lim på, så den er klar. Og så sætter vi den her. Og der putter jeg også min... hvad var den hed? Persevejen klær. Når man siger det samme mange gange, så glemmer man faktisk lidt, hvad det er, man skal sige. Sådan her. Prøv lige at se. Det er den søde kaninus. Den tænker jeg, den skulle vi bruge her. Og jeg tænker egentlig, at jeg vil sætte den i midten, så det gør ikke noget, jeg har fået lavet den her skæve ting. Så jeg tror, vi sætter den lige her. Og jeg giver den et lidt tryk. Kan jeg eventuelt lige bruge min knor eller min håndryg til at trykke. Eller så putter jeg det i et stempelværktøj. Men nu gør vi det sådan helt i hånden. Prøv lige at se. Er den ikke fin? Jeg har valgt at købe den lille. Fordi jeg tænkte, den passer bedre til, når jeg laver kort. Men jeg synes altså, at den er lidt sød, den her. Kanin eller hare. Det er vel nok en hare, er det faktisk, tænker jeg. Så kan man jo også vælge, at man vil have nogle græsser og sådan noget andet, hvis man gerne vil det. Og vil jeg gerne det. Jeg tror, jeg vil have den her fantasiting, jeg har. Som også er en gummiæbe-ting. Den tager vi lige. Og vi sætter den lige på her. Og så fjerner jeg lige de her blikklatter. Den ved jeg ikke, om vi skal bruge. Men vi tager den her fantasi. Og så stempler vi lige. Skal ikke have så meget på. Jeg skal bare have den her nede i hjørnet, tænker jeg. Så stempler vi en fantasi-plante her. Ser lige, hvordan det ser ud. Og tror lige, jeg vil have en mere. Så jeg putter lige lidt mere på. Og så sætter vi en. Skal jeg lige bespå, at jeg ikke ødelægger det med alt det her. Overfarve. Jeg fik lige tippet lidt voldsomt på den.
Bladet er der, bladet er der. Så hvor sætter vi den? Jeg tror, jeg kniver den lige ind her. Se om den kan være der. Sætter vi den der. Den får lige en mere her. Bare for det. Det tænker jeg godt, den kan tåle. Sådan. Vi har kun det sjove blade, vi selv laver. Er det ikke sådan? Sådan her. Så er den også gjort ren. Så tænker jeg egentlig godt, vi kan bruge de her pletter, som vi havde fra tidligere. Dem tager vi lige og laver et par hurtige, fordi de var ikke så tossede. Jeg sætter lige lidt her. Og sætter lige lidt her. Og så skal vi også lige have lidt hernede. Den her vej. Og sådan. Klat på klat. Og man får brugt nogle vådservietter, når man laver sådan noget. Men det er nu meget sjovt at sidde og lave sådan nogle små opsatsbilleder. Nu har jeg jo ikke noget tekst, men til gengæld har jeg kaninen. Men hvis jeg gerne vil have tekst, så kan jeg jo stadigvæk nå at putte denne her på et eller andet sted, hvis jeg gerne vil det. Men det tænker jeg ikke, at jeg gør. Vi holder den lige fri for det her. Så skal jeg bruge noget brunt, og jeg tænker faktisk, at jeg bruger den her fried burlap. Så den lægger vi lige her ned. Og så gør vi det samme, som vi har gjort før, bare kun med en lille bitte smule vand. Jeg skal lige tjekke, at min kanin er tør, så jeg ikke flytter på farven. Det er den. Så tager vi den her lidt lysebrune, og så lægger vi lige den på kaninus, eller haren, eller hvad vi blev enige om. Så bare lidt ud over det hele her. Og nu regner det ude i mit vindue. Og hernede laver jeg bare sådan en udfætning af farven her. Og hvad er næsen på sådan en? Er den lyserød? Nu har jeg ikke googlet, hvordan sådan en hareting ser ud. Så skal den være lyserød, eller skal den være sort? Nu tager jeg lige noget af det lidt mørkere, og så lægger jeg noget mørkt her på øret. Så det ligesom er blevet lyst indeni, og lidt mørkere her udenpå. Jeg kan også lige få en lille mørk nuance der. Den også her. Sådan. Så skal vi lige have lidt mørkere hernede. Og det der med skygger og perspektiver og alle de der fine ting, man kan, det bestemmer I jo lidt selv, hvor I gerne vil have det. Men det, der er det gode ved gummiabandstempler, det er, hvis man går lidt efter der, hvor der er ekstra streger, så er det der, man godt kan lægge lidt mere sådan farve. Og jeg kunne også gå og tage en anden farve, men nu vælger jeg bare at arbejde lidt med den samme. Og ligge lidt alle de steder, hvor jeg synes, den skal have det. Og sjusker måske lidt med noget af det her. Det gør ikke noget. Lige er lidt mere mørkt herinde i midten. Skulle vi lave en lyserød næse? Jeg var lige i tvivl om, hvilken farve næsen er. Om den bare skal være sort, men vi kan jo lige prøve med den her Kitsch Flamingo. Og prøve at give den en lyserød dut her.
Det er lidt lys i det, men det tænker jeg vel er fint. Sådan. Så skal vi have en eller anden baggrundsfarve. Og jeg tænker faktisk, at jeg godt kunne være lidt fræk og gå over i den her cracked pistachio. Jeg kunne også bare tage en antik linen, som er sådan en lys udgave, men jeg synes, vi skal have lidt pow-pow her. Vi skal ikke være så bange for farverne. Så på med den. Vand herned. Og hente en lidt lys udgave af farven, håber vi. Og så lægger vi noget farve herind. Og hvis det blev for lyst, så putter jeg bare noget mere farve i. Og det gør jeg. Den blev lige lys nok. Så lægger vi igen her. Og her. Og lige nu ligger jeg det bare ud over det hele. Det også ud over mine stempler herovre på den ene side og den anden side. Det gør vi lidt lækkere her bagefter. Nu ligger vi lige den her ligesom grundfarve inde i cirklen her. Eller ovalen er det jo. Og den må gerne fade ud, så den ikke er lige så kraftig oppe i toppen. Men det bestemmer man helt selv, hvordan man synes, det skal være. Jeg tager lidt farve med herop, og så giver jeg lidt vand fra vandpenslen samtidig med, at jeg lægger farven. Så på den måde kan jeg flytte lidt på den her. Sådan. Det ser da meget godt ud. Så rengør jeg lige min vandpensel igen, og tjekker lige, om der er nogen, der har skrevet noget. Det er der ikke. Så tænker jeg lige, inden at jeg går for meget videre, så skal vi have vores tillykke. Og den har jeg et eller andet sted, og kan ikke finde det. Sådan er det altid med mig. Den er her. Og vi tager også en sort, som vi plejer. Og så skal vi have tillykke på. Den tænker jeg, vi sætter hernede. Så. Nu vil jeg så gøre det, at jeg tager min glossy accent. Godt, hvad du spørger dumt, men om... Jo, distress ink. Jo. Nej, jeg bruger ikke akvarelpapir. Jeg bruger gummi af japansk karton. Fordi så meget vand tilfører jeg ikke, så det er ikke nødvendigt at bruge akvarelpapir. Nu tager jeg den her glossy accent. Ups. Og man skal endelig ikke ryste den. Så lægger jeg noget her, hvor jeg har min ligesom blækklatter. Jeg lægger noget i øjnene på min søde lille harekanin her. Den får faktisk også på næsen. Dut. Jeg vælger bare at bruge oxide, fordi at putter jeg vand på nu, så får jeg flyttet lidt på farven. Simpelthen hvis jeg sprøjter vand, så flytter det på farven. Nu skal min glossy accent bare tørre lidt. På alle de her små prikker, jeg har, der tager vi den her igen. Den her Spectrum Noir Sparkle. Og der klattede jeg lige lidt ud over det hele, fordi den var ekstra våd. Og den ligger altså på alle de her små bobler, der er. Og hold da op, hvor det regner her. Vi får lige en omgang alle sammen, eller næsten. Der er også nogle små prikker her, de skal også have. Bare så godt jeg kan. Det behøver ikke være perfekt. Jeg tror faktisk, at jeg lige giver på stilken og på bladet også. Sådan her. Så tager lige det der. Så vil jeg gerne
lave de her små syninger. Det synes jeg altså, at gør det sådan lidt lækrere. Så vi lægger lige en syning her og der og alle vejene. Eller hvor vi nu lige synes, de skal være. Og jeg skal have en hernede. Sådan. Så skal vi lige have... så skulle vi lige have lavet noget herover, og der tænker jeg, at vi tager de her prikker igen. Nu tager vi 4. Det behøver ikke at være det samme. Sådan. Så tager vi antik linen. Den skal vi lige bruge. Og jeg tager lige al min farve af her, så jeg er sikker på, at jeg får rengjort den her. Vi skal helst ikke have noget andet farve i. Så tager jeg min antik linen og lægger herned. Det er jo sådan en lys cremefarve. Og så lægger jeg noget farve herned. Jeg tager slet ikke den. Jeg tager den her. Nu skal jeg have godt med farve herned. Eller vand herned. Jeg bruger lige min vandpensel igen. Og så henter jeg lige farven. Fordi nu vil jeg godt have lidt farveprikker herned. Så jo mere vand, der er her, jo nemmere er det for mig at få de her farveprikker herned. Lidt mere derinde i midten. Jo. Sådan. Så rengør vi lige den her. Den er der. Den skal snart have noget vand. Det kan jeg jo lige gøre med det samme. Så skiller jeg den bare ad og pumper lige lidt vand ned i. Eller lidt meget. Upti. Sådan, så er den klar igen. Og så kan jeg lige lave en ekstra sådan. Jo, den er ren. Sådan. Så fik vi også noget vand herned, og så kan vi lige tørre den her af. Så løfter vi. Så tager jeg lige noget varmeværktøj her, og så varmer vi lige en gang. Så vi lige får tørret de her vandsplats, jeg har lavet med lidt farve i. Nu begynder det her karton lidt at bukke opad mod mig. Og det skal I ikke være bekymret for, fordi så vender vi den bare om, og så giver vi en tur fra den anden side. Så vil den nemlig også bukke den vej. Så retter den så lige så stille ud igen. Ja, jeg synes simpelthen, den er sød, den her. Mit stikkels... kan jeg ikke tørre op ved hjælp af en, eller ikke mit stikkels, undskyld, mit glossy accent. Det skal have lov til at naturtørre for, at det bliver rigtig, rigtig godt. Så nu kan I se her, vi har en lidt blanding af det ene og det andet. Mine små glimmerprikker gjorde, at glimmeret løb lidt ud, så derfor får vi sådan lidt skygge glimmer sådan heroppe. Og de gule antik linen, de smatter sådan lidt ud alle vejen og blander sig med min cracked pistachio. Og så kan man jo vælge, om man vil peppe det op med lidt mere. Nu skal jeg lige se, om jeg vil peppe det her med noget. Det kunne jeg måske godt. Så kunne man tage sådan nogle Pink Fresh diamantting her. De er i forskellige størrelser, de her Pink Fresh. Og så kan man lægge nogen på sådan lidt forskellige steder, hvor man nu synes, man vil have dem. Og I ved jo godt, at jeg kommer ud i den der, at vi skal have i hvert fald 3. Så det får vi i hvert fald der. Og de behøver ikke at være lige store.
dem man bruger. De må gerne variere i størrelsen. Så tager en lille. Og jeg kunne også lægge nogle af dem herned, hvis jeg ville, men man skal også passe lidt på, at man ikke får gjort for meget. Og det kan godt drille lidt for mig nogle gange og begrænse mig. Så lægger vi lige de sidste her tilbage i posen. Har lige en fugtig finger, så er det nemt at lige få dem op og tilbage igen. Jeg har egentlig godt lide de her søde små poser, de er i. Ellers så bruger jeg jo de her rør fra Tree Scoops, hvor jeg lægger de løse i. Nu har vi den, så nu skal vi lige have en kort base. Den har jeg her. Sådan. Så er vi også klar til at sætte den på kortbasen. Jeps. Jeg kunne jo godt sætte et mønsterkarton nedenunder, så jeg ligesom fik en kant. Skal lige se, om jeg havde noget, der var skåret klar til det. Nej, det var der ikke. Jeg tjekker lige, om jeg har noget her, der kan bruges. Er der noget her? Ikke. Nå, det bliver stregeri, ligesom før. Så putter vi lige lim på denne her. Og så limer vi den på. Og nu skal jeg lige passe på, for det kan godt være, at min glossy accent ikke er helt tør endnu, og det tror jeg faktisk ikke, den er. Men vi sætter den på alligevel. Jeg kunne også have sat den på først, og så puttet glossy accent på bagefter. Så jeg prøver lige at trykke de steder, jeg kan, uden at forhåbentlig ødelægge min glossy accent. Jeg kan godt trykke her og her. Og igen, hvis den buler lidt, så kan jeg lægge den i pres, når mit glossy accent er tør. Lige nu trykker vi lidt ned, så jeg lige kan få limen til at hæfte. Jeg tror faktisk næsten, mit glossy accent det er tørt. Så lige nu vil I måske have en fornemmelse af, at den buler lidt. Nu tænker jeg, at den her skal have en sort streg, så det får den. Jeg tror faktisk, at jeg tager bare for det. Man kan jo gøre præcis, som man vil. Så derfor så tager jeg en lidt tykkere sort. Så laver vi simpelthen en illusion af en ramme. Og den sidste her. Rykker så lige en lille en her. Sådan. Så sådan ser han ud. Eller hun. Rykker lige på plads, så I får mest muligt kig med her. Her måske. Er den ikke sød? Og igen, så er der forskellige nuancer. Prikker. Lidt der glimter af forskellige art. Afhængig af, hvordan jeg holder den. Sådan der. Og løberen, han er ikke kommet endnu. Så skal vi nå at lave et kort nummer 4. Hvad siger I? Har I lyst til en nummer 4? Vi skal lige i noget ligge fladt her. Indtil videre har jeg lavet de her. Ja, blev der sagt til en 4. Hvad farver skal vi over i? Skal vi over i noget
Undskyld, jeg smasker. Skal vi over i noget rødligt? Hvad siger I til det? Skal vi tage de røde nuancer denne her gang? Dem kan jeg jo slet ikke lide, jo. Så det kunne være et meget godt bud på et farvevalg. Lysten er der, men må gå i seng. Det er helt i orden, Gitte. Jeg ved jo, du skal tidligt op. Jeg skal ikke lige så tidligt op i morgen. Jeg skal til København hele dagen i morgen og være i DGI-centret. Til en aller konference-ting, kan man vel kalde det. Vi laver en nummer 4, og jeg finder lige noget rødt. Nu kan vi jo tage noget... Skulle vi ikke hoppe over og tage den her? Nu kan vi jo tage noget ink, og vi kunne tage noget oxide. Ikke det. Vi tager lige oxide i samme farvenuance. Så lægger vi lige de her til side. Og som sagt, hvis de bølger de her kort, så ender jeg med at lægge dem i pres, så jeg får dem helt glatte, og så rejser jeg på min pyntning bagefter. Nu tænker jeg, at vi hopper over noget rødt, og jeg tænker, at vi bliver i almindelig standardkort, for så har vi lavet 2 kvadratiske og 2 almindelige standardkort, for der har jeg skåret rammer til, så er det lidt nemmere. Så sætter vi en ramme. Nu har vi brugt ovaler, vi har brugt cirkler, vi har brugt kvadrater. Så derfor skal vi selvfølgelig også bruge noget rektangel. Og jeg gør jo nøjagtigt det samme, som jeg har gjort de andre gange, tænker jeg. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvilken størrelse jeg vil være i. Jeg tror, vi vil være i den her. Og hvad det er for en, man bruger, er det helt lige meget. Tak, Gitte. Nu laver vi en mere. Og jeg kan egentlig godt lide sådan den sorte effekt. Men man kan også få sådan nogle billige glimmertusser. Og dem kan man jo også bruge. Jeg ved ikke, hvor kraftig den her røde er. Den er ikke super god. Så den tror jeg ikke, jeg skal bruge. Så har vi en sølv her. Kan vi prøve at bruge den? Så nu prøver jeg med en ganske almindelig billig sølvglimmertus. Og jeg tænker, at jeg gør det samme. Sætter den ind i rammen. Tilter min ramme lidt. Og laver min streg. Og den er så ikke super god. Den ryger ud. Vi ser lige, om vi ikke har en mere. Skal lige tjekke, at det også er en sølv. Jo. Og ellers så har jeg en anden, jeg kan bruge, hvis det er. Sådan der. Og det sidste hjørne. Uaj, se, så ødelager jeg det for mig selv. Det bliver til noget andet. Vi tager lige et nyt kort. Heldigvis så har jeg flere af slagsen. Kom så. Vi prøver igen. Det kunne måske også godt være, at det var nemmere at gøre det udvendigt. Det tror jeg bare slet ikke, jeg kan styre. Så jeg gør det indvendigt. Og imens jeg gjorde det, kunne jeg også godt have sat den lidt fast. Hvis jeg havde en plade med noget magnet på, så kunne den jo være blevet, hvor den var. Men nu gør vi det sådan lidt tilfældigt her. Og håber på, at jeg holder så godt på det, at det ikke rykker sig. Det er lidt svært. Og husk, at man ikke skal flytte fingrene før, end man er klar. Så tager vi lige en tur lidt den anden vej her. Det skal være sikker her. Og så får den en rundtur til. Derfra og herhen, og så skubbede vi lidt til det hele, det siger vi ikke til nogen. Vi fortsætter bare
lige her ned til hjørnet. Ej, hvor går det godt. Kikse, kikse, kikse. Det er heldigvis noget, vi kan lave om på. Og denne her tænker jeg ikke skal have den der, der ligesom stritter ud. Det gider vi ikke at have på den måde. Nej, det gider vi ikke. Så nu har jeg lavet noget i retankel. Væk med den. Så skal vi igen finde ud af, hvad er det, vi vil stemple med. Hvad er det, vi vil lege med på det her. Og så tænker jeg, at vi skal lege med noget nyt. Vi kan ikke lege med det samme hele tiden. Så nu pakker vi lige et par af dem her sammen. Vi skal lege med den her. Og den var lige der. Jeg stod med den i hånden og kunne bare ikke finde, hvor den skulle ligges ned. Sådan. Jeg tænker, vi skal lege med den her. Det er simpelthen så lækker en blomst, den her. Den er jeg helt, helt vild med. Så på med den. Over på en klods. Sætter den lige lidt skråt. På med noget farve. Og så stempler vi med den. Den tænker jeg, vi sætter her. Sådan. Så er den fin, og vi rengør lige med det samme her. Sådan. Jeg kan også lige sætte den tilbage her på, så har jeg lidt styr på, hvor jeg har tingene henne. Og i lommen her. Det vil den ikke, det kan vi gøre bagefter. Sådan. Så skal vi lige have noget tekst, og der tænker jeg, at vi bruger den tekst, vi har brugt før. Jeg kunne også bruge en helt anden, men nu vil vi godt have lidt tekst på igen. Og denne her gang, der skal det ikke være på samme måde, så nu tager vi teksten, så vi sætter den her. Sådan der. Og denne her gang vil jeg sige, at jeg har lavet teksten på hovedet, men det er der bare ikke nogen, der kommer til at se, fordi man kan ikke læse, hvad der står. Eller det kan jeg i hvert fald ikke. Men lidt tekst fik vi lagt på. Det er jo så den her, der har de her klatter. Så den kommer vi lige til at bruge, og jeg tager lige en af gangen. Så først lidt den ene. Vi sætter en her. Og så tager vi lige den anden. Sætter vi en her. Og den lille sætter vi igen her. Nu skal vi udenom mit skriveværktøj. Og den store, den har vi også en af lige hernede. Sådan. Så er der lidt gris på den også. Vi kunne lige tage vores tillykketekst. Skulle vi ikke sætte den på med det samme? Tillykke. Den vej. Og den synes jeg skal sidde lidt herude og dingle, dingle. Sådan. Jeg blev vist lidt skæv. I tager lige en mere, som sikkert også bliver skæv. Og så tager vi lige en her. Nej, jeg skal lige have mere farve på. Ellers så bliver den for svag i farven. Den skal være omkring her måske. Yes. Sådan bliver det. Og vi rengør igen. Så skal vi have noget farve på. Og jeg tænker, at jeg tager Barn Dog i ink og lægger på først. Og princippet er det samme, som vi har gjort indtil videre. Vand ned og hente farven. Afhængig af, hvor meget vand vi putter på, bliver afgørende for, hvor kraftig farven bliver.
Synes man, at farven er for meget i det, man ligger på den, så trykker man bare noget vand ud. Så kan man fortynde undervejs. Og nu laver jeg ligesom sådan den våde farve her, jeg har gang i. Den fører vi videre. Sådan. Så den er mørk over i den ene side. Her der er det løbet lidt ud, fordi jeg fik puttet lidt for meget på. Men jeg tænker egentlig, at det er okay for mig. Jeg skal så egentlig også have en grøn. Her kunne jeg godt tænke mig, at stilken også fik lidt farve. Så jeg tager lige den, der hedder Slået græsplæne. Moved Lawn hedder den her. Den bruger vi lige til at give de her blade. Og stilken lidt farve. Og der er stadig lidt rødt i den her vandpensel, og det var helt med vilje, for at det ikke skulle blive sådan ren, bare grøn. Så tænkte jeg, at det var godt, at der lige kom en lille smule her fra det røde, og giver sådan lidt et spil. Det kan man jo gøre, som man lyster. Sådan her. Og igen, jeg laver altså ikke noget skønhedsmaling. Jeg kaster det bare på, hvor jeg synes, det skal være. Ups. Og prøv at se, hvordan det løber ud her. Det løber. Så jeg skynder mig lige at tage noget vand her. Og så lægger jeg vand herud. Og det, der kommer til at ske, det er faktisk, at det nu bliver trukket længere ud her. Og jeg lægger også vand på her. Lige lidt ekstra ind i, så vi faktisk får det til at løbe lidt ud over kanten hele vejen. Og det var simpelthen fordi jeg sjuskede lidt for meget, men så laver vi bare sjusk over det hele. Nu tager jeg lige lidt af den mørke farve her, og så lægger vi lige på sådan her ind i midten. Og lidt på et par bladene for at give det lidt nuance. Sådan. Hvis jeg ikke vil have det her til at løbe mere, end det allerede har gjort, så tager man et stykke køkkenrulle, og så skynder man sig at lægge det på, og så suger man det vand op, der nu er for meget. Og det tager noget af farven med os, så det bliver en lille smule sværere, end det var før. Og det kan man blive ved med at arbejde med, præcis som man nu vil. Nu tager jeg ekstra vand herned. Fordi nu skal vi have lagt noget baggrundsfarve herind. Og jeg tror lige, at jeg trykker lidt vand ud, imens jeg gør det her. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke kommer over det grønne, fordi det er jo vand, så det aktiverer den farve, der allerede måtte ligge. Men det aktiverer ikke det sorte, fordi vi har valgt at bruge en stempel, som er vandfast. Så det skal man lige huske, når man arbejder med vandfarver her. Sådan. Tænker lige, at vi tager en lille smule mere, ligesom sidst, og prøver at se, om vi kan trække det her ud i de yderste kanter.
også hernede, så der får den også lige lidt farve. Og man kan jo sagtens male det her meget pænere end det, jeg gør. Men det generer ikke så meget mig, at det er trukket lidt ud her. Men hvis det generer dig, så skal du selvfølgelig være lidt mere påpasselig med det, du laver. Se, nu kan jeg jo lægge sådan en bevidst krans rundt om her, så ser det ud som om, at det helt har været meningen, at jeg ville have det sådan. Og jeg kan lige tage lidt af den lyserøde her og køre lidt mere herud. Så det fader sådan en lille smule udenfor. Og selvom det er lidt mod princippet i, at farven er her, så tænker jeg ikke, at det gør så meget. Jeg graver lige den her frem, så jeg kan få den røde farve ud her. Det ser da egentlig godt ud. Så har jeg jo den her oxide. Den tænker jeg også, vi skal have i spil. Så det jeg simpelthen vil gøre, det er de her klatter, som vi har lavet tidligere. Dem vil jeg gerne, skal lige have fat i min køkkenrulle her. Dem vil jeg gerne sætte i spil nu. Så jeg laver lige den her, og vi tager lige den våde farve, der måtte være. Den tager vi lige væk, så det er så tørt som muligt. Så tager jeg min oxide og tager simpelthen de her klatter, vi havde før. Og hvis der skulle være lidt sort i, så får jeg lidt sort med. Men det synes jeg ikke gør noget. Så nu klatter vi lige lidt rundt her. Jeg skal også se, om jeg kan få det heroppe omkring. Altid godt, når man laver sådan nogle stempel, at de går lidt ud over kanten. Det kan jeg i hvert fald godt lide, at det gør. Sådan. Prøv lige at se. Mit stempel, det løb sådan en tur. Sådan der. Det ser da meget godt ud. Så kan jeg jo godt lide det der glimmereffekt. Altså det bliver jeg bare nødt til at sige, så derfor så gør vi lige det her igen. At vi får lige lidt glimmer ud her. Og så laver vi en klaske-klaske. Så det lander lidt tilfældigt på hele det her ark. Sådan. Så kunne vi måske godt sætte en sommerfugl. Det her, det er en Bailene sommerfugl. Tror jeg. Der er også den, der ser sådan her ud. Det tror jeg ikke er en Bailene. Jo, det er det vist også. Det er også en Bailene. Og ellers så havde vi stadigvæk den samme sommerfugl fra tidligere. Jeg tror, jeg vil bruge den her. Men jeg synes, den skal have lidt farve. Og jeg bruger min oxide. Ligger lige lidt oxide her. Og lægger lige noget vand på. Så tager jeg simpelthen den her. Og kører ned i farven. Og tager lige den anden side. Og kører ned i farven. Skal jeg lige have... Hvis man nu tager en vådserviet og duber her, fjerner man lidt af farven igen. Og så lægger vi den igen ned i det her.
Og vi kan jo tørre den imellem hvert led. Jeg henter farver op her, hvis man synes det. Jeg skal lige fjerne det der nede i hullerne. Sådan. Jeg tror lige, den skal have lidt mere herude. Jeg tror lige, jeg vil tørre den et lille øjeblik. Uden at brænde nallerne. Så henter vi lige lidt mere farve. Og lidt over den anden side. Tørre lige der. Sådan. Så har den nu lidt forskellige nuancer. Så tager jeg lige en bone folder. Og så runder vi lige vingerne lidt her. Så putter jeg lige i midten. Sådan. Og så skal man jo egentlig bare finde ud af, hvor man vil have den. Den vil jeg have lige der. Og i stedet for at lave selve kroppen, så tænker jeg, at jeg tager noget rødt her. Det blev lidt for mørk. Også for mørk. Så har vi en her. Så er vi lidt over i det lyserøde, men det går nok. Nej, der er også en her. Den tror jeg, vi bruger. Så tager jeg lige nogle af de her perler. Og så sætter vi lige en krop på. Vi hjælper dem. Oh. Lige lidt lim i midten. Og så skal vi have lidt krop på sommerfuglen. Jeg tænkte, der skulle være tre, men det er måske lige før to, det kan gøre det. Vi skal have en tredje. Vi rykker lidt på den. Sådan. Og ja, der er stadigvæk. Fjerner vi lige dem her. Og jeg kan mærke, at den er fugtig, så jeg bliver nødt til at tørre den. Jeg skal lige have denne her af. Og tørre lige her fra bagsiden, fordi vi kan se, at der, hvor jeg lavede blomsten, er farven trukket igennem, men det gør ikke noget. Sådan her. Og lige på den anden side tørrer vi også lidt. Sådan. Så kunne jeg faktisk godt tænke mig, at vi gjorde noget, så nu skal jeg lige herover i skuffen og se, om jeg kan komme ind og få fat i et stykke sort karton. Det var der der. Jeg kunne nemlig godt tænke mig, at vi lige skar en ramme med. Så jeg skal lige have skåret, det var den der vej, vi skal lige have skåret et stykke karton her. Jeg skal lige lade være med at lægge det her ned i de her, så det bliver rødt på rød. Sådan der, og sådan cirka der, tænker jeg. Nu må vi se, om det er rigtigt. Om den passer, den er blevet lidt for høj. Der skal lidt af i den ene retning her. Sådan.
så tager vi lige og får denne her puttet på min ramme. Putter lige, når det er sådan en bølge som det her, så brug endelig det lim, I synes, der skal til. Men igen, jeg kan altid lægge den i pres bagefter, og så får jeg rettet den ud, så den ikke bølger. Nu er det lidt svært at gøre det, når man gør det her live med jer, så bliver man nødt til lige at tage det som det er og se. Nu lavede jeg den her ramme lidt skæv, så nu tager vi lige skærmaskinen, og så retter vi lige rammen til her, så godt vi kan. Hvid kant, hvid kant, der og der. Og hvis vi laver den der ved de hvide prikker. Sådan. Så prøver vi lige at se, om den skal trimmes hele vejen. Prikker, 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 prikker. Der, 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 der. Og se, så skærer jeg for meget af herover. Sus. Det passer ikke alligevel. Den blev lige lovlig smal herovre i den ene side, så derfor så gør vi bare noget helt andet. Så er det godt, at jeg har nogle kortbaser, som er sorte. Voila! Så sætter vi den bare på der. Så tager jeg nemlig lige en saks. Og så klipper jeg lige her. Så nu klipper vi lige det her ekstra karton af, jeg sat på. Og så putter vi den bare på en sort base i stedet for. Jeg kunne også bare skære en ny af dem her og sætte på, men nu får den en bred sort ramme. Og så kom min løber også hjem og er ved at færdiggøre maden, så det passer jo perfekt. Så lim på denne her. Så skal jeg bare huske, at jeg skal have et hvidt tekstfelt ind i det her kort. Men nu fik vi en sort ramme. Sådan. Og vi trykker lige og aktiverer lige limen her. Sådan. Og så tænker jeg, ligesom vi gjorde tidligere, så vil jeg godt lige have lagt lidt glossy accent her i de her sorte blækklatter. Så der hvor jeg har dem, putter vi lige sådan en glossy accent fyldning i. Jeg gør det ikke der hvor jeg har de røde, så tænker jeg at det bliver lidt for voldsomt. Sådan. Så. Hvad siger I? Hov, jeg tænker lige at jeg skulle kigge her. Jeg har nogle gange sådan lidt, det har jeg også. Vi tager lige noget frem her. Jeg har sådan nogle sløjfer, der er lavet i forvejen. Og skulle vi ikke lige putte sådan en på også her? Den bare sidder der, det tror jeg, den skal. Den får lige en klats. Jeg tager lige den, der vil løbe. Sådan. Og så sætter vi en sløjfe på her. Jeg skal lige have hjulpet den. Den har ligget nede i skålen og blevet lidt skæv. Så vi skal lige rette den op her. Sådan. Holder den lige et øjeblik. Sådan. Så tænker jeg lige, at vi fjerner den her baggrundsting. Så vi lidt bedre kan se, hvad det er, jeg har gang i her. Og nu ryster billedet også, men det kommer tilbage, og det kan jeg se, det er det nu. Jeg fjerner lige alle de her ting.
vi har liggende her i kanterne. Sådan. Og så skal vi se på de her kort. Nu tager vi lige den bagfra. Lige nu er min sommerfugl mest flat. Sig mig engang, har jeg også sat det skævt på. Det har jeg. Ej, hvor går det godt, sus. Kan I se det? Det er jo vinder skævt. Altså. Jamen, så får vi da bare den sorte ramme alligevel. Så nu skærer jeg en sort ramme. Og så håber jeg ikke at ødelægge mit glossy accent. Så skal jeg lige den ned. Jeg sikrer mig, at den er, hvor den skal være. Den skal helt derind, helt derind. Og så skærer vi. Det kan godt være, at jeg får ødelagt mit glossy accent. Det gjorde jeg i hvert fald der. Hurt. Lige 2 sekunder. Vi skal lige have rengjort den her. Jeg kan faktisk også tage den af. Så bliver de næste her, de bliver lidt på fornemmelsen skåret. Lige væk med den snor der. Sådan. Og den sidste side, så håber vi ikke, at vi får ødelagt det helt. Sådan der. Den er der. Den er for meget der. Lige. Sådan. Ikke helt alligevel. Jeg mangler den der til at trykke ned, så den skærer lige på midten. Sådan. Så kan vi altid sætte den der på bagefter. Nu får jeg så mit basiskort igen, som nu bliver hvidt. Og nu er den stadigvæk for stor. Altså. Nu bliver det altså håndklip. Det tror jeg går bedre. Tylyt. Og vi skal også lige have en lille smal en her. Og en her. Og den sidste, så tænker jeg, ej, den tror jeg faktisk, jo, en lille smule skal den have. Det er lige det der med synet. Sådan, så bliver det ikke bedre. Det er i hvert fald mindre skævt, end det var før, siger jeg bare. Siger det bare. På med den. Voila. Og whoopty. Den er lidt skæv hernede. Vi tager lige en... Vi kan rette den der lille spids. Sådan. Bare roligt, jeg skærer ikke så hårdt, jeg skærer igennem. Så blev det lidt bedre. Og igen, sommerfuglen, den kan jeg altid rette op. Nu er den tørret lidt, så den er blevet lidt stiv. Men ellers så tager man et eller andet, man lige kan putte ind under. Og så runder man lige sådan lidt her. Sådan. En lille gåtur her. Og så tager vi den tredje sidste.
Den var her. Og den anden sidste, den var her. Igen lidt glimmer alle vegne. Jeg synes, det er blevet fire super gode forskellige kort. Den skal lige rettes lidt op her. Det synes jeg, der er en god udgave af noget forskelligt. Ikke dårligt. De små klatter eller de store klatter? De små klatter, de er fra os, der har været på Lisbeths Grabtræf i år. Der var det stempler, der var med i det sæt. Men hvis man ikke havde været med på Lisbeths Grabtræf, så skulle man bruge den her stencil nummer 7. Og de klatter, jeg fik lavet med den, det er dem, der er her. De herude. Og så har man set lidt af de andre her. Jeg kan lige tage den op. Og hvis vi tager den her, hvor jeg ikke har puttet glossy accent på, så kan man se klatterne her. Eller splatterne. Og jeg ved ikke, om det om man kan ikke købe lige det stempel, vi har, men man kan muligvis godt købe et andet med sådan nogle klatter på. Og ellers så laver man dem jo selv. Lidt ligesom jeg har gjort på denne her, hvor vi klattede med antik linen. Så vi har nogle gule pletter på det her. Og hvem var det, der skrev, at var vilde med det grønne? Er det den her? Det er en cracked pistachio. Skal jeg lige have rengjort min stencil her. Sådan. Så er den klar til lufttørring. Jeg synes, de er fede på hver deres måde. Altså, og der er det jo sjovt, når man sidder og laver sådan noget her. Man leger med farverne og tager lidt forskellige farver i brug. Det synes jeg simpelthen, det bliver simpelthen så fedt. Nu vil jeg lige uploade til YouTube. Eller i hvert fald sætte den i gang. Og få taget nogle billeder. Og spise noget aftensmad. Og så ses vi på et eller andet tidspunkt, et eller andet sted. Om ikke andet, så er jeg tilbage igen på tirsdag. Jeg mener ikke, det er mig, der har her på torsdag. Det mener jeg er Lisbeth, ikke Lisbeth, undskyld, Camilla, som har over hos Luna Hobby. Og undskyld, hvis I bliver lidt rundt på gulvet af mine hænder, der karter lidt frem og tilbage her. Det er bare fordi, jeg sidder lige og rydder lidt op. Og velbekomme. Ja, de blev gode. Altså, det er sjovt ved sådan noget her, det er, at man ved jo ikke rigtigt, hvad det bliver til, før man er færdig. Man kan have en idé og en retning, og så sidder man ellers og leger. Og så bliver det nogle gange noget helt andet, end det man troede, det blev. Og det er egentlig det, der er lidt sjovt, synes jeg, ved at bare lege på den her måde, hvor man ikke har gjort en masse overvejelser. Man har bare for eksempel udvalgt nogle farver, som ligesom er de farver, som man har besluttet, at det er de farver, jeg vil arbejde med. Nu var jeg lige over at hente lidt ekstra, fordi vi lavede et ekstra kort. Men ellers så er det bare at holde fast i nogle farver, man har taget frem, og så sige, det er dem, jeg leger med i det, jeg laver her. Det synes jeg faktisk er ret sjovt og fedt at gøre det på den måde. Og nu sidder jeg bare lige og pakker mine ting sammen her. Se, den havde jeg ikke gjort klar. Den havde vi ikke pakket sammen. Sådan. Det er min tillykketekst her. Det er jo også det, der er i det. Det er alt det her, der skal ryddes op bagefter, når vi er færdige med at lege.
Og det er kaos. Okay, Anita, du lavede det til Lisbeths skrabtræf. Så ramte jeg den meget godt. Har jeg gjort det rigtigt? Fordi jeg var nemlig ikke selv på kurserne. Jeg havde andre ting, jeg skulle have styr på, og så lavede jeg jo demo for Luna Hobby. Og derfor så tænkte jeg, at det kunne jeg ikke rigtig lige sådan overskue, at jeg også skulle holde øje med, hvornår der var kurser. Og hvad var det, den her, der var et tekststempel på? Det var det nok ikke. Men ellers så vil jeg sige tak for nu. Og tak, fordi I kiggede med. Det er som altid kolo enormt hyggeligt. Jeg startede der, hvor I sluttede. Haha. Ja. Man kan gøre det på mange forskellige måder. Hvor gør jeg af det stempel? Den her skal i. Den er her. Her. Og der. Og der. Sådan. Så skulle jeg lige have mit tekststempel over det rigtige sted her. Sådan. Lige med at få styr på, hvor alle tingene kommer fra, når man har gang i sådan i flere ting. Nå, nu tænker jeg, at jeg vil slukke for filmen. Og så får jeg lavet nogle billeder og noget YouTube til jer. Og så ses vi på et eller andet tidspunkt. Når I brugt masking, ja, det kunne man også have brugt. Det tænker jeg ikke, at jeg behøvede at bruge. Tyllyllyllyt. Men tak fordi I kiggede med, og vi ses på et eller andet tidspunkt, et eller andet sted. Hej hej!